Ja, jeg tænker, jeg lige vil prøve det lidt af, inden vi gik i gang. Vil du have noget kaffe? Ja tak. Jo tak. Ej, så det her du bor? Er det tøjet du skal have på til optagelsen? Tænker du? Nej, det ved jeg ikke. Det er måske lidt mørkt. Har du noget andet du kunne? Ja, altså jeg kan jo bare skifte. Skal vi prøve det? Og skifte? Ja. Ja. Det er bare fordi jeg har lidt travlt, så jeg tænkte vi kunne lige prøve at komme lidt hurtigt i gang. Vil du? Hvad tænker du? Så det er de soveværelser herinde? Ja. Jamen altså, det ved jeg ikke. Måske du kan se på nogle forskellige ting. Eller sådan, hvad har du? Noget med noget farve på måske? Skal vi ikke lige slukke kameraet så? Jo, men det er bare, der er virkelig godt lys i det. Jeg har en god kjole. Ja? Jeg skal bare sætte den på. Ja, og jeg kan også lige til kameraet. Jeg kan ikke få dig til at gå ud, mens jeg skifter. Jo, det ser jeg også godt. Så vil jeg vente bare her. Hvad skal jeg gøre? Jeg tænker, at hvis du prøver bare at spille op mod, altså spille over for spejlet. Så bare gå tæt på spejlet, og så prøv bare at være i kjolen, ikke? Og sådan være den karakter, du føler, du bliver, når du har den kjole på. Hvad tænker du, den her kjole gør ved dig? Eller hvad person er du? Hvad karakter er du lige nu? Altså, vil du have, at jeg snakker til mig selv? Vil det virke naturligt? Nej. Okay. Men... Lad os prøve noget andet så. Altså, lad os prøve noget andet. Ja. Ja. Så laver vi en scene. Nu spiller jeg bare den anden, ikke? Altså, så spiller du over for mig. Ja. Og så laver vi, at jeg er din kæreste. Og jeg kommer hjem fra arbejde. Og du sidder her og tager imod mig, i det jeg kommer hjem. Okay. Hej skat. Hej. Hej. Altså, jeg er din kæreste, ikke? Så du vil gerne være lidt mere glad for at se mig, så når jeg kommer hjem, ikke? Du virker meget trist lige nu. Det er fordi, jeg sidder i en vindueskarm. Ja, okay. Men jeg tænker, du kunne sidde i vindueskarmen, fordi du måske længtes efter mig. Altså, du sidder og venter på, at jeg kommer hjem. Okay? Okay. Skal vi prøve det? Ja. Okay, prøv igen. Hej, skat. Hej. Hej. Ej, du skal blive siddende op i vindueskarmen. Okay. Det er fordi, det lyset, der kommer... Altså, du skal være glad, men du skal ikke gå ned af vindueskarmen, når jeg kommer. Okay? Det virker mærkeligt. Jeg ikke skal gå hen til dig. Nej, det kommer ikke til at virke mærkeligt, når vi gør det. Okay. Ikke når du ser det. Nej, det er fordi, jeg har lige tænkt mig, at jeg kunne prøve at overraske dig. Hvis du ikke havde set mig, så får du en overraskelse også. Det tænker jeg også kan være meget godt. Ja, undskyld, det sagde jeg ikke, men bare prøv. Jeg prøver lige du ser mig ikke komme ind. Jeg har listet mig ind. Det virker bare dumt. Altså, jeg kan jo høre, du kommer. Okay, så vent lige lidt. Jeg har en idé. Hej skat. Hej. Maria. Prøv, hvorfor har du musik i? Du skal jo høre, når jeg kommer herover og siger hej skat, så hører du det. Prøv bare, man kan ikke høre det. Bare lad som om der er musik i. Så du får chokket, når jeg står her og siger hej skat, så kigger du op. Ja. Virkelig forelsket i mig. Og bliver sådan, nu er jeg endelig kommet hjem. Hej skat. Hej. Hej. Jeg synes det er mere naturligt, at du giver mig et kys, når der er vi. Altså, nu bliver det lidt som om, den ven, der kommer over på besøg. Det kan man jo ikke se. Ja, men jeg prøver at holde kameraet lidt sådan, hvis jeg gør sådan her. Hej, og så kan jeg prøve måske lige fange det. Det er også bare for spillets skyld, tænker jeg. Ja, okay. Kan vi ikke finde en anden løsning? Jo, men altså hvad nu? Det er bare, hvis du ikke kan spille for et spejl, og du ikke kan spille.
Okay, vi prøver igen. Okay, sidste gang, ikke? Ja. Vi er stadig kærestepar, og vi er gået i seng, og vi har bare lige sådan et øjeblik, inden man skal sove. Luk øjnene. Eller altså, måske nynne en sang, og sådan kunne det være naturligt. For dig? Ja, vi skal sove. Okay? Lad os bare prøve. Værsgo. Luk øjnene. Okay.